es que Rafael te vendía. Te estoy leyendo el mega por 2 minutos. Te fende una vez. Ja. Det steg, på 2,5 minutter steg det 1,5 meter. Jeg kunne høre det. Jeg kunne høre det i bunden. Altså. Ja. Der er fandme salt på. Så løber det ud igen nu. Ja. Åh, kæft, den strøm, mand.